Hej og velkommen til 4-14 Knockout med Liverpool episode 7, må du velkommen til. I dag skal vi tage på Crystal Palace ind i vores hjemmekamera der. Og forhåbentlig også Newcastle land på, hvor lang tid kampen med Crystal Palace kommer til at tage. Så måske også Newcastle, lad os se. Tror jeg mod West Brom også, eller Albion Brom. Men lad os advance, og lad os komme op til den første kamp imod Crystal Palace på hjemmebane. Se, holder sådan set fedt, og jeg tænker, ja, okay, hvorfor ikke? Crystal Palace er førstepladsen, og... Eller, Newcastle er førstepladsen, og Crystal Palace er langt fra. Så lad os, ja, simulere den kamp her. Det er ikke en kamp, jeg vil så spille, så... Ja, det er sådan set, det er formentlig Newcastle-kampen, der bliver hovedpunktet i den her kære her. Eller, episode. Lad os se. En resultat, og vi får en 1-0 sejr over Crystal Palace med Jordan Henderson scorer. Overrasket over, at vi ikke scorer flere mål end det. Det kan jeg ikke lide. Men fair nok. Lad os se, kommer vi op til en stor kamp imod Newcastle. Dem der fører ligaen lige nu. Med 16 point. Spiller 7 kampe. Det vil sige, det vi også gjort. Det er faktisk kun Arsenal og Manchester United og Fulham, som der har spillet 8 kampe. Men lad os se, hvis jeg er en pressekonferens, og så får jeg skabt på landshold. Det er formentlig bare en vennekamp, men lad os gå ind og motivere vores hold her. Se, alle er fit for fight, daddy, sur. Lad os gå ind og spille kampen på St. James Park, og lad os se, hvordan det kommer til at gå. Lad os se her, vi er formentlig tabellen, jep, starter vi også her. Tottenham først, som er nu med 17 point i stedet for, så fair nok. Lad os se, hvad Newcastle op med her. Tim Crowley i mål, så selvfølgelig Remy og Luke de Jong angrebet. Og selvfølgelig, ja, Alan Pardew godt kan lide at lægge Nick Skeller til folk og sådan noget, har vi selvfølgelig også på som manager. Eller, det er de, desværre. Så det er selvfølgelig vores opsætning her. Så er en service for Mart, manden der skår flest mål lige nu. Tror jeg ikke, hvor det passer. Men fair nok, lad os se, hvordan kampen kommer til at gå her. Så er jeg frispark til os der, okay, for min hånd på bolden. Lad os se, om hun tøjer på bolden her. Der er ikke nogen, der har lavet nogle runs endnu. Så må vi prøve at fremprovokere den her. Suarez. Skyder. Ui. Kom igen. Tæt på. Tæt på. Vildt, han fik lov til at komme til den afslutning. Nej, det forstår jeg ikke helt. Ikke så glad, at vi skygger dig her på den bane her. Det er ret underligt at se på, må jeg sige. Se. Oj, Sturridge. Der er Sturridge. Oj, what? Hvordan kan han miste det der? Wow. Hvordan kan han miste det mål der? Det er jo fuldstændig sindssygt. Har vi set noget lignende? Lad os se Sturridge igen. Han får ikke taget den i nede, nej, jo. Så vil jeg med at prøve at cut ind der. Kommer ikke til at gå så godt. Vi akker lidt for langt op lige nu. Jeg kan bare sige, at godt på at løbe ret ofte langt over banen. Okay, den får bolden slet ikke foden på den der. Godt forsøg. Lad os se. Målspark til os. Lad os se her. Kort tilbage. Fake, eller fake shot i hvert fald. Lad os se, så kommer Suarez ind her. Suarez skyder. Oj. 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 Nej, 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 nej. Hvordan kan det ikke? Lad os godt ikke gå ikke. Bolden ikke går ind den der. Hvad sker der? Det er jo fuldstændig. Fantastisk kommet af Tim Krul, det skal han have. Altså bare ufattigt dårligt hættet af Continuo det der. At se den bold, der får vi ikke ind. Hvorfor fanden gør han det der? Og hvad? Endnu et corner? Eller endnu et hjørne? Der er jeg nok med. Sturridge? Nej. Kvartic. Så er langskud. Det er jo kæder af. Og vi kommer så til at chip bolden marker. Den var ikke særlig god. Lad os se, vi fører med 6 skud over Newcastle lige nu. Eller vi fører ikke, men vi har fået flere skud end dem, så... Se, Arger hoppe op her. Fik han ikke ordentligt ned. Kan du ræge? Så er det godt, det der. Continue. Eller Continuo. Lad os se. Tiver bolden. Og Daniel Sturridge, som falder. Se, Gerrard. Men det er basic, Continuo skal lave alt den offensive, hvad skal man sige, magi på banen. Og det lader ikke til, at han gør det lige nu. Se, vi spørger Gerrard, der løber derned. Lad mig skifte over til ham. Okay, det prøver vi i stedet for. Sweaty. Nej, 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 nej. Det er simpelthen løgn, det der. Jeg skulle bare hugge til den bold der.
Nej, det er simpelthen løgn, der. Det er jo kæmpe kiks af det der. Kom så, continue. Den er ikke særlig god, den der. Det ender til gengæld op til Suarez. Så er en i boks med at search. Det er godt, det der. Kom så, bliver med at løbe. Og så bliver han sgu skubbet af bolden til sidst. Fair nok. Intens kamp lige nu. Lad os se, hvordan kommer til at ende. Se. Ja, Suarez derovre. Indlæg. Suarez. Får vi ikke lagt ordentligt ind den der. Så har vi Steven Gerrard her. Skulle bare lagt indlæg ind over der igen. Men jeg prøver at lave nogle, hvad skal man sige, et anderledes ting for os at få se mere sandt ud. Det går bare ikke så godt længere. Jeg vil bare koncentrere os om at score et mål lige nu, tror jeg, det er det vigtigste. Og ikke at lade dem score. Vi får egentlig ikke lov til, at de tager bolden ud første halvleg. 0-0, men vi fører med, ja, chancemæssigt, der er flere chancer på mål, sådan set, og det er jo vildt, der han får en skobind, men ikke ligger den her ind, og den kan jeg simpelthen ikke forstå. Og Suarez. Så er nu Suarez. Skal vise, hvorfor der du er i Liverpool. Og får du ikke skal til andre klubber. Suarez. De bolde der må gerne dykke lidt mere, så er de der sådan ja, en fantastisk dyk ned. Ligesom ja, Beckhams mål eller sådan noget. Hvor han kan få dem til at dykke sådan helt vildt. Det er også ufedt, hvis vi også skal få Suarez til at gøre det. Se. Den er ikke god, den er sgu lagt. Toppen, den er. Og Suarez. Ref. Der vil jeg sgu fælde ind i feltet. Og han ikke havde på bolden, men han vil stadig fælde den. Oj. Så når jeg ikke skal spille der, så kom så. Kovacic, den får vi ikke. Kommer vi ikke ordentligt på den her. Så igen Henderson. Hvorfor skal Suarez, du skal ikke stoppe med alle de løb, der du bare bliver ved. Lad os se. Easy to get the ball like this in midfield. You need a player with a bright mind, and he's done that. This player. What? Oh well, fine. Se, udskiftninger fra Newcastle af, kommer på. Luke De Jong og Sissoko kommer ud, og Sisse kommer ind, og den anden. Det er jo en eller anden, der havde et eller andet sindssygt mærkeligt navn. Oh, det er lige meget. Han har et mærkeligt navn, så ja. Okay. Den bliver ikke farlig. Jeg har smagt ud i nyhederne, der stod, var, at McNulty, han kom fra Sunderland af. Det vidste faktisk ikke. Jeg er ikke rigtig, jeg vil sige, sidste år. Primært, der var ikke så meget fokus på McNulty, så eller fald ikke, hvad jeg ved af. Lad os se. Kan vi holde den inden? Kan vi ikke? Nej. Kom igen, Steven Gerrard. Jeg ser, han har haft 6 rene buer. McNulty, det er okay. Gerrard, fair nok. Steven Gerrard. Sådan der. Steven Gerrard, anføren for holdet. Og jeg er formentlig også den ældste person på holdet. Den kører lige forbi Team Krul der. Fantastisk tak den. Kødigt og sikkert. Steven Gerrard, 1-0. Liverpool, 64 minutter. Fantastisk. Og så altså, hva? Der er bold imellem der. Nå. Lad os se. Hop. Okay. Få den bold ud. Nej, det er ikke sådan, at jeg mente skud, så I kan få lov til at lægge et langt skud ind. Så okay, du skal spille bolden Kovacic. Ind. Eller okay, gør sådan her. Kom nu. Henderson. Igen. Kom nu, Sturridge. Så lave sådan nogle gode løb, ikke sådan nogle løb, du ikke rigtig tror på. Sådan der, sådan nogle løb, der skal vi se. Åh, den går ind. Nej, hva? Nej. When? Okay. Det der, jeg stadig ikke bedt om, fair nok. Se, Henderson kom forbolden, og det der er slut for, at der
1-0 med Sindras scorende i 64 minutter med et ja, fantastisk køljagt ind i det, ja, kommer ind på målmanden og så ja, lægger den ind. Da Akker bliver kampen spillerledelse, vi får 50% boldbesiddelse. Jeg prøver at have lidt mere, lidt mere boldbesiddende spil nu for at se om det kommer til at ændre på, hvordan der er, at Liverpool også kommer til at reagere i spillet. Hvis for, ikke rigtig godt, så hvis du tager Barcelona og vælger at spille lange bolde, det er simpelthen spil til lærer, så får du ikke noget ud af Barcelona. Men hvis du for eksempel gør det med Real Madrid, så får du rigtig meget ud af. Og det går også selv med mig, hvordan der spil til i virkeligheden, det har også meget med at gøre i, nu, i spillet også. Lad os se, hvad jeg siger her. Det er, ja, han er selvfølgelig ikke glad. Sarko fik en gang med noget mere spilletid, men han kommer ind og spiller i Capital One Cup, kan jeg fortælle. Lad os se, vi ligger ja, top i tabellen endnu. Og ingen af vores spillere er topscorer. Og Chelsea, de slår Cardiff 5-0. Respekt. Og City bliver slået 1-0 over West Ham United. Meget er sådan endnu. Men ja, det var det for den episode her. Lad os se, hvem vi skal spille med næste gang. Det er West Brom. Albion i ligaen, og så efterfølgende har vi en Capital One Cup 16-dels finale, eller 16-dels runde. Så ja, det var selvfølgelig ikke lige en episode her. Vi skal altså, jeg vil selvfølgelig like videoen, og hvis vi får, hvad skal vi sige, 5 likes, så kommer næste episode ret hurtigt op. Så ja, om ikke andet, vi ses snart igen.